Jeg var cirka 12, da jeg stak af fra Taliban. Jeg troede, jeg var den eneste i min familie, og de andre var døde. Det er min lillebror. Hej. Lina og mig. Ja, det gør han faktisk. Det kan man godt se. Den dag, jeg fik kontakt med Darmal, han kom til Danmark. Jeg kunne ikke beskrive det med ord. Ja, tak. Nu har jeg fået familie tilbage. Jeg har jer. Jeg har min egen blod. Flygtningen nævnte ikke svaret endnu. Men jeg tror, De her spørgsmål er så vigtige. Din historie er aldrig blevet fortalt. Darmal, han er ikke den samme bror for mig, da han var ny i landet. Det han gør helt normalt, vel? Når man bliver truet på det sidste, man så har tilbage, så tænker man vel heller ikke klart længere. Jeg er bare mega bange, at jeg mister min bror. Der er du nødt til at finde din tålmodige side frem. Darmal gør altså mere, end han overhovedet kan. Du gør det godt. Jeg har så mange positive planer i mit liv. Jeg kan ikke klare det alene. Lær dansk. Tal dansk. Lære noget om Danmark. Det er meget vigtigt. Det er godt, at I har en eller anden. Det er godt, vi har jer, faktisk. Oh. Det skal nok gå.